Denne video er bragt i samarbejde med iPhoneoplader.dk, Danmarks billigste opladere. Hej alle sammen, jeg sidder lige nu på Bull og får den her burger. Og det er egentlig ikke en Café Guide, det er egentlig bare for at sige, at Café Guiden det kommer tilbage efter sommerferien, hvor jeg vil anmelde en masse nye steder, så det kan I se frem til. Ja, det var egentlig bare lige sådan en lille hurtig opdatering, bare lige for at sige, at Café Guiden det er ikke dødt. Men jeg har ikke været så god til at uploade noget på en Café Guide, men der vil altså komme mange flere afsnit i fremtiden, så... Men det bliver altså fra sommerferien, så se frem til det. Nu vil jeg til at spise den her gode burger.